Altså, de her billeder, vi kigger her med Venus og diverse, de har jo været meget, meget frække på det tidspunkt. Det har været udfordrende. Men på det tidspunkt var det jo ekstremt, kan man sige. Og nu er det de pornografiske billeder, der nu, det er bare det, der hører til sin samtid om mange år. Så jeg ved ikke, hvor langt mere man kan komme ud, men så vil man kunne se tilbage, og man skal også se det som kunst. Ja, men pornografiske billeder, det vil jeg ikke kalde kunst. Hvorfor ikke det? Fordi at det er bare det er vulgært og sjovt. Og vulgært kan ikke være kunst. Det kan det, jo det kan det. Picasso, han kan sidde og lave et billede på 20 minutter, som er skide godt, og det kalder vi kunst. Ja. Hvorfor kan vi så ikke kalde det andet kunst? Altså, hvor meget kunst er der i, at en pige, der drøser fuld lige ud af blusen? Jeg vil sige, jeg er enig med Ida, fordi at det her, det går der også til at tilfredsstille mænd. Det kan et pornoblad også. Det går der også til at tilfredsstille mænd. Det er da nøjagtigt det samme. Lad os gå videre. Er der nogen, der forklarer, hvad teksten handler om? Sarah? Jo, men vi har læst om, hvordan kvindesynet var, og i 1800-tallet, og så også det her med, at det er mændene, der maler billederne, og det er kvinderne, der bliver fremstillet. Så hun bliver faktisk gjort lidt som en genstand på det her tidspunkt. Mm-hmm. Ja? Ja, men teksten handler jo bare generelt om, at kvinder de ikke selv har nogen holdning til, hvordan at de fremstår. At det er udelukket mændenes syn på kvinderne, der er altafgørende for, hvordan de skal opfatte sig selv.